9. Der har vi Julia, ikke også? Du er næsten 9 måneder. Ah, du er ved at tage mors iPhone. Det skal man ikke. Nu er du henne, lille mus. Men Julia, der var du. Ja. Fuld gang med de små pillefingre. Hej, Julia. Hej. Vil du godt tænke dig at få fat i kameraet også? Ja. Bap, bap, bap. Nej, det var ikke lige så en. Det var mors telefon.